Hvad så for cats? Gå, Monika. Kan du bare gå? Så det her. Løb 5 kilometer. Gå nu ud, hvis du kan holde til det. Nå, men ja. Vi laver jo den her video. Fordi vi har jo startet en YouTube-kanal. Ja, og det er så vores første video. Og den kommer til at handle om løbehjul og sådan. Som vi kører i vores fritid og sådan. Ja, det er den her kanal, den handler om. Og ja, og Sø, han er jo også med på kanalen. Mikkel. Sø. Ja, Mikkel Sø skal dø. Så jeg tror bare, I ved hvad vi mener. Så vi ses. Lad. Haha.